Kender du det, at man kommer forbi et billede, hvor man tænker, hvad handler det om? Sådan har jeg det med det her maleri. Det har altid undret mig. Ja. En hund og 7 personer i et rum. Den ene ligger på gulvet og har en fest på hovedet og fortæller. Men det virker som om, at der ikke rigtig er nogen, der hører efter. Hvad er det for en historie? Hvem er de? Hvor er de? Og hvorfor er de der? Man får lyst til at gå ind i billedet og spørge dem, men det kan man så ikke. Til gengæld har jeg skilt billedet ad i 24 dele for at finde ud af, hvad det hele handler om. Man kan kalde det en kalender, men man kan også kalde det en grundig undersøgelse af, hvad et billede kan fortælle. Velkommen til Kærs Kunstkalender. Velkommen. Dagens love er den her. En tom flaske. Hvorfor i alverden hænger der en tom flaske på en væg i et maleri? Lad os prøve at kigge på det. Konstantin Hansen har altså malet en tom flaske. Jeg tror, det refererer til et sted, som har betydning for rigtig mange af de her kunstnere. Nemlig et osteria, som svarer til en kro, som hedder La Gensola. Den ligger i Trastevere og ligger der faktisk stadigvæk. Og året inden, så maler Ditlev Blunk, som også er med på det her maleri, han maler stedet La Gensola, hvor man kan se en del af den italienske lokalbefolkning. Man kan se, at der er tydelig mellemrum mellem dem og så vores gruppe af kunstnere. Og det, der er lidt interessant, det er, i blandt de her kunstnere er der en person, som ikke er kunstner. Det er simpelthen herr Mundt, som er borgmester i København. Han har været på tur i Rom og vil gerne have et maleri, som indikerer, at han både har mødt lokalbefolkningen og nogle af de dygtige kunstnere. Han sidder med regningen. Det er jo fordi, at det er ham, der har betalt gildet her, plus at det er ham, der har bestilt og betalt maleriet. Året efter, så maler Ditlev Blunk en ny version. Og det interessante, det er, at den er bestilt af Thorvaldsen. Han synes, billedet er godt. Der sker lidt mere på det. Ind ad døren her kommer Konstantin Hansen. Og nu er det ikke herr Mundt, der er på. Nu er det Bindesbøl. Og Bindesbøl er jo den arkitekt, der tegner Thorvaldsens museum. Og her ser vi, at han ikke betaler regningen. Det er ikke hans opgave at betale den. Jeg tror mere, at han klager over, at maden ikke er så god. Ditlev Blunk har året forinden, altså forinden i 35, malet stedet, så vi kan se, at det faktisk er en konstruktion. Han har altså lavet et overblik over selve stedet, og så har han konstrueret sig frem til de her malerier. Der findes en reproduktion af maleriet på La Gensola i Rom, og selve stedet, gæstgiveriet, kronen her, ser sådan her ud i dag. Og jeg tror, det er det, der refereres til, når vi ser flasken i billedet. Se, det var jo bare en lille detalje i et større hele. Men der er jo altid noget. Der er aldrig ingenting.